Kalau nej. Okay, man kan få sådan en bid. Hvad er der? Vi skal lige ned og kigge på ost. Kan man se osten? Ja, meget langt. Nå. Der kan du se nogle buer, metalbuer, der står om osten. Åh, skidende. Ja, ikke sådan. Det er en ny duft. Ja. Det kan man også her. Ja, man har set. Det er fugtigt. Så skal det blive ikke tør ost. Højst en person på trappen. Nå. Få det. Den ikke er person, den ikke kan holde. Hvad er det, du siger? Få nu. Jeg hørte det godt. Det står fire på en på trappen. Højst en. Hvad er det, du sagde? Nej, det er... I er fire børn og en gammel kone. Sure. Der er kun 3-1-4 børn. Ja. Og så går det godt. 3 børn og en sur gammel kone. Er du måske ikke sådan helt ærlig, hvor gammel kone du er? Jeg er jo en mand. Jeg er jo ikke en sur... Jeg er jo en sur gammel mand. Jeg er jo ikke en sur gammel kone. Nå, det er for mig ikke at få sand i hovedet, selvfølgelig, man ikke skal gå med en i gang. Det erstatter det jord, du har. Amalie skal tisse. Så må du finde et hjørne, Amalie.